بسم الله الرحمن الرحيم. Fjerne uvidenhed fra sig selv og fra andre. Med selvfølgelig oprigtigt for Allah subhanahu wa ta'alas skyld. Og Imam Abu Yusuf, han var en student af Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa havde to meget berømte personer, som var altid med ham, som bliver kaldt for sahibain. Den ene hed Imam Muhammad, og den anden hed Imam Abu Yusuf. Så Imam Abu Yusuf, han sagde, at hver gang jeg sidder i en majlis, en forsamling, for at søge ilm og søge viden, og jeg er ydmygig, så Allah subhanahu wa ta'ala, han løfter mig op. Og hver gang jeg prøver på at vise mig selv, eller prøver på at fremme mig selv, Allah subhanahu wa ta'ala nedgør mig. Subhanallah, det her det er vigtighed for ilm, at man har sin niyyah og sin intention på plads, at man gør kun for Allah subhanahu wa ta'alas skyld, ligesom alle andre ibadat, man gør for Allahs skyld, ligeledes ibadatu talab al-ilm, at den her tilbedelse, at søge ilm, den skal også være oprigtig for Allah subhanahu wa ta'alas skyld. Den anden ting, eller den anden punkt, det er at-taqwa. Taqwa bliver mange gange oversat med gudfrygtighed. Det er på et eller andet måde fint nok, men gudfrygtighed er ikke i virkelighed den rette oversættelse til at-taqwa. At-taqwa er en af salaf, de sagde, hvad er at-taqwa? Det er al-khawfu min al-jalil. Det er, at man frygter Allah subhanahu wa ta'ala. Og man er tilfreds med det, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet ham. Og ligeledes Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu, da han skulle forklare, hvad er at-taqwa, så sagde han, har du set en vej, der går gennem en skov, hvor der er rigtig mange toner? Hvordan vil man gå gennem den her vej? Så sagde han, at man går gennem den her vej med at beskytte sig selv og sit tøj, at det bliver ikke ødelagt. Så det her, det er taqwa. At når man går gennem vejen i livet, så går man ikke, som man har lyst til. Men man går forsigtigt, så man ikke udfører nogle handlinger, så man går imod Allah subhanahu wa ta'ala og hans tilfredshed. Og at-taqwa, omkring det, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, at dem, som har mest taqwa, det er ulama. Hvorfor? Fordi det er ilm. Og med ilm vil man opnå at-taqwa. Med ilm vil man opnå at-taqwa. Og med taqwa vil man opnå ilm. Subhanallah. Det er to ting, som styrker og støtter hinanden. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, wattaqullah wa yuallimukum Allah. Frygt Allah, have taqwa til Allah, Allah subhanahu wa ta'ala vil lære jer. Allah subhanahu wa ta'ala vil give jer ilm og viden. Og Allah subhanahu wa ta'ala har også sagt, وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجَ وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. At ham, som har taqwa til Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala vil finde udvej til vedkommende. وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. Allah vil give ham forsyning fra det sted, hvor han slet ikke havde tænkt over. Så en af de største forsyninger, det er ilm al-nafi'. Det er den ilm, der gavner en. Og uden tvivl, at taqwa, det er en af de mål, man vil gerne opnå med at søge ilm og viden. Og ligeledes, Allah subhanahu wa ta'ala giver en person, som har søgt viden, den her taqwa, som en forsondring, som kan skelne mellem forskellige ting. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, Ya ayyuhalladhina amanu, in tattaqullaha, yaj'al lakum furqana. Hvis I frygter Allah, hvis I har taqwa til Allah, Allah vil give jer en sondring, en åbenlys ting, som gør, at I begynder at skelne mellem ret og uret. Det, som der er godt, og det, som der er dårligt, det kommer ved at have at taqwa til Allah subhanahu wa ta'ala. Og derfor er det vigtigt for en talib ilm, at man, når man søger ilm og viden,
at så skal man vide, at man er ikke ligesom alle andre. Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet mig tawfiq. Vær taknemmelig over for Allah subhanahu wa ta'ala, at blandt rigtig mange folk har Allah subhanahu wa ta'ala valgt mig til at komme og søge ilm, som Allah subhanahu wa ta'ala, han elsker. Og med det her er det også vigtigt, at man begynder at have at taqwa. Man begynder at komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala ved at udføre gode gerninger og holde sig væk fra de ting, som er ikke tilladt for et menneske. Det er derfor Imam Shafi'i rahimahullah, han kom til sin lærer al-Waqi', og så klagede han til ham, shakawtu ila waqi'in su'a hifdhi fa awsani ila arshadani ila tark al-ma'asi wa akhbarani bi anna al-'ilma bi anna al-'ilma nurun wa nurullah la yu'ta lil-'asi. At jeg kom og klagede til min lærer al-Waqi'. Waqi', han sagde til ham, at jeg har en svag hukommelse, at den ilm, jeg lærer, jeg glemmer det hurtigt. Så havde han givet mig en godt råd. Han sagde, at du skal holde dig væk fra syndige handlinger, fra ma'asi. Fordi ilm, det er lys fra Allah, og den bliver ikke givet til en, der er syndig person. Så derfor er det også vigtigt for en, der søger ilm, og er talib ilm, at man begynder at praktisere de ting, som får en tættere på Allah subhanahu wa ta'ala. Tilawat al-Qur'an, at man har dagligt en rutine, at man reciterer noget af Qur'an, om det er en time, eller det er en halv time, eller det er kvarter, men man gør det på daglig basis. Og man prøver på at opretholde sin salat med khushu' og amr bil ma'ruf, og holde sig væk fra bid'ah og alle de ting, som leder til at man ikke praktiserer sin sunnah, og prøve på at praktisere sin sunnah åbenlyst, og ligeledes at adgar, og at vende tilbage til Allah, og være god, og være ydmyg over for Allah subhanahu wa ta'ala, og alle de handlinger, som vil få en tæt på Allah subhanahu wa ta'ala, det burde man gøre som en talib ilm. Den tredje punkt, det er, at når man skal søge ilm, og man søger ilm, det er at handle på ilm. Hvad nytter det, at en person, han køber et træ, hvor der er æbler på, han planter den, vander den og det hele, og så når den giver frugt, lader man det råden. Hvad vil det gavne den her person? Han har spildt sin tid, spild vand og det hele. Det samme gælder det med en talib ilm. Hvis han eller hun, de lærer ilm, men de ikke praktiserer på den her ilm, så er det ligeledes, at så er det en mas'uliyya. Så bliver man spurgt for den her ilm, som man har. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han har prist de folk, der praktiserer deres ilm, og han har fortæl os omkring de folk, som ikke praktiserer deres ilm. Alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Det er de folk, yani de folk, der er Allah subhanahu wa ta'alas tjener, som lytter til ilm, og de praktiserer den. Og dem, som ikke praktiserer ilm, Allah subhanahu wa ta'ala har givet et eksempel på dem, at det er ligesom en himar. Kamathal al-himari yahmilu asfara. At du kan lægge på æslen, hvad du har lyst til. Hvis du lægger på et æsel, en tons bøger, vil den blive klog? Den vil ikke blive klog. Du kan lægge hvad som helst. Den vil ikke have noget nytte af det her. Ligeledes et menneske, hvis Allah subhanahu wa ta'ala har givet ham ilm, og han ikke praktiserer på sin ilm, så Allah subhanahu wa ta'ala har givet det her eksempel for vedkommende. Og må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os, med ikke praktisere den ilm, som Allah subhanahu wa ta'ala har velsignet os med. Fordi Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har fortalt os, at en af de her personer, som vil komme i Jahannam og blive kastet på sin ansigt, det vil være en person, hvor folk vil komme og samle rundt omkring ham, når han bliver kastet i Jahannam i ilden. Folk vil sige, hvad er der galt med dig? Du plejede jo beordret os til noget, der er godt, og forhindre os til noget, der er dårligt. Han vil sige, det er rigtigt, jeg plejede at fortælle jer. Men jeg selv plejede aldrig at praktisere det. Subhanallah, må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os for det. Ali ibn Abi Talib, radiyallahu ta'ala wa ta'ala, han fortæller os, at ilm er ligesom, hvis
ilm bliver fuldt op med amal, handling, så vil du få fat i den. Men hvis du, din ilm er ikke fyldt med amal, så er det ligesom et dyr, den vil løbe væk fra dig. Imam Shafi'i, rahimahullah, han sagde, at ilm, det er ikke det, som du husker. Ilm, det er ikke det, som du husker at registrere. Men ilm, det er det, som der gavner dig. Ilm er det, som der gavner dig. Så alt det, som der gavner dig i dit liv, det er i virkeligheden ilm. Men den ilm, som du har, og ikke er til gavn, det er ikke ilm i forhold til Imam Shafi'i, rahimahullah. Og Imam Sufyan al-Thawri, rahimahullah, han bliver spurgt, at hvad elsker du mest? Er det ilm, at søge ilm, eller er det praktiseret den? Er det ilm, eller er det amal? Hvad er bedst? Så Imam Sufyan al-Thawri, han sagde, at innama yuradu al-ilmu al-amal, at man søger jo ilm for at praktisere. Så derfor kan man ikke forlade ilm på grund af amal, og man kan heller ikke lade amal på grund af ilm. Man bliver nødt til at praktisere det hele. Den fjerde punkt, det er as-sabr, tålmodighed. Og ilm, det er ikke noget, der bliver serveret på en sølvfad til dig. Ilm kommer ikke sådan, og ligesom du tager din telefon, og så er der batteri i den her. Det er ikke sådan, du får ilm. Men ilm kan godt være sart. Det kan godt være svært. Det kan godt være, det er kedeligt. Det kan godt være, at det er at man kommer til en undervisning dørs, men man forventer noget andet. Men subhanallah, man glemmer den viden, der er der. Og derfor er det vigtigt, at man undgår at blive, at undgå at kede sig i forhold til at søge ilm. Og derfor er nogen, der har sagt, at nafsu katrifli an tahmilhu shabba ala hubbi ridai, at nafs er ligesom et barn. Hvis du træner den til noget, så vil den være, så vil den blive trænet til den, til det. Yani, hvis et barn får mælk, og man bliver ved med at give den, så vil den aldrig lære at gå væk der, gå væk fra det. Men det samme som en nafs. Hvis du træner din nafs til at komme i halaqat al-ilm og søge ilm og viden og ibadah, så vil den kunne lide det med tiden. Men hvis man holder væk fra de her ting, så vil man gå væk fra det på et eller andet tidspunkt. Så derfor, en af de største sabr, som man kan gøre eller udføre, det er sabr i forhold til talab al-ilm, i forhold til at lære ilm. Og det gælder også både ham, som underviser, og dem, som bliver undervist. Dem, som bliver undervist, burde kunne koncentrere sig i det, som der bliver sagt, og have sabr i det, den ilm, som de får. Og derfor kan vi lære sabr fra en talib al-ilm, en af de bedste talib al-ilm, og en af de bedste lærer. Det var Musa alayhi salam, han tog til Khidr, hvor Musa alayhi salam, han kom til ham. Den her historie er nævnt i Surah Al-Kahf, hvor han sagde, قال له موسى هل أتبعك أن تعلمني مما علمت رشدا, at kan jeg godt være sammen med dig i forhold til at du lærer mig det, som Allah subhanahu wa ta'ala har givet dig af ilm og visdom. Så sagde han, إنك لن تستطيع معي صبرا, du vil aldrig have tålmodighed til det, som jeg udfører. Så sagde han, وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا, at hvordan kan du have tålmodighed til det, som du ikke engang kender? Så sagde Musa alayhi salam, qala satajiduni insha Allah sabira wa la a'si laka amra, at du vil finde mig tålmodig, yani når jeg søger viden hos dig, så vil du se mig insha Allah tålmodig. Så kender I til historien, hvad der skete bagefter. Det gælder også den, som underviser, at dem, som kommer til undervisning, det kan godt være, at man vil få nogle mærkelige bemærkninger nogle gange, eller nogle sol adab, eller nogle andre ting. Men Rasul sallallahu alaihi wasallam er den bedste eksempel, det bedste menneske er bedste eksempel for os i forhold til undervisning. Da Rasul sallallahu alaihi wasallam,
han var en meget, meget barmhjertig menneske, når det kom til det. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han fortæller os omkring Rasul sallallahu alaihi wa sallam, فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَضْلًا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. Hvis det var ikke det, at du var barmhjertig, og du var meget blød i dit hjerte, men du var meget hård i det, så ville folk gå væk fra dig. Men Allah subhanahu wa ta'ala har gjort Rasul sallallahu alaihi wa sallam det bedste eksempel for os, både for tulab al-ilm og dem, som underviser. Den femte punkt, det er, at man skal ikke være generet, når man søger ilm. Det betyder, at hverken at man skal holde sig væk fra at stille spørgsmål i forhold til det, som der bliver undervist, og man skal heller ikke være hovmodig og sige, okay, det her det er noget, igen, de gamle ting, som jeg har læst for 10 år siden. Fordi en person, som er mutakabbir, hovmodig, han vil ikke kunne lære den ilm korrekt, fordi han vil tænke, khalas, jeg har ikke brug for det her. Så vil han ikke kunne lære det her. Og selvom måske det er noget, vedkommende har lært, men måske har han lært det forkert, måske har han forstået det forkert. Det gælder også at ikke holde tilbage med at stille spørgsmål. Sådan har sahaba ridwanallahu alaihim ajma'in lært os. Så en, der er generet ved at stille spørgsmål ved ilm, vil heller ikke kunne få den istifada og den fa'ida af ilm, som man skulle have. Imam Muslim, rahimahullah, han har nævnt en hadith fra Zainab bint Abi Salma. Hun beretter for Salma radiyallahu ta'ala anha. Hun kom til Rasul sallallahu alaihi wa sallam, hun sagde, ja Rasulallah, sandelig Allah subhanahu wa ta'ala, han er ikke generet over sandheden. Hvis en kvinde, hun får vores drøm, skal hun så lave russel. Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han sagde selvfølgelig, hvis hun ser vand, så skal hun lave russel. Så sagde Salama radiyallahu ta'ala anha, kan en kvinde godt få vores drøm? Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han lavede dua til hende, og så sagde han, hvem skulle det her barn ligne sig? Yani, at kvinden godt kan få os det her. Det her er et eksempel på, at hvor sahaba, de plejede ikke være generet over at stille spørgsmål til Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Og Ibn Abbas, radiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas, som bliver kaldt for tarjaman al-Quran, Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han havde lavet dua til ham, og Allah giver ham viden om bogen. En af de mest lærte personer i sahabas tid, det var Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma. Og selvom han var en af de mest lærte personer, og han var sammen med Rasul sallallahu alaihi wa sallam i 5 år, før Rasul sallallahu alaihi wa sallam han gik bort, så Ibn Abbas, efter Rasul sallallahu alaihi wa sallams død, så gik han sammen med en sahabi, og han sagde til vedkommende, at skal vi ikke gå ud til andre sahaba, som har hørt fra Rasul sallallahu alaihi wa sallam, de er stadigvæk mange i antal, så vi kan søge noget ilm fra de her folk. Så den her sahabi fra Ansar, han sagde, subhanallah, er folk, har folk tid til dig? Så havde han efterladt ham, og gik fra person til person for at søge ilm, til han kom til en sahabi, hvor han sad der næsten hele middagen i solen, og ventede på, hvornår han ville komme ud fra sit hjem. Så da han kom ud fra sit hjem, så sagde han, subhanallah, Rasul sallallahu alaihi wa sallam, du er profet sallallahu alaihi wa sallams familiemedlem, du skulle have bare fortalt mig, så kunne jeg komme til dig. Så sagde Ibn Abbas, jeg er kommet kun for at lytte en hadith fra dig, og det er bedre for mig at komme til dig, end du skal komme til mig. Det var Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhus tawadu, hans udmydighed for at søge ilm og viden. Han kunne godt sige til folk, at jeg er en af de mest lærte, jeg har ikke brug for at søge mere viden, men subhanallah, han gik stadigvæk fra sahabi til sahabi, for at høre en hadith, som de havde hørt fra Rasul sallallahu alaihi wa sallam. Det sjette punkt, det er faktisk, det er i forhold til en talib ilms egen manier. At en talib ilm, man burde kunne se,
at den her person, han er talib ilm, med hans tawadu, med hans ydmyghed over for Allah subhanahu wa ta'ala, og også over for andre folk. Imam Malik rahimahullah, han sendte et brev til Harun al-Rashid, hvor han sagde, hvis du har lært ilm, subhanallah, han skriver det til en af de personer, der var leder af landet på det værende tidspunkt, hvor han sagde, at hvis du lærer ilm, så ved en ting. Det er, at det skulle kunne ses på dine handlinger. Og der burde være sakina og lukar og ydmyghed over dig. Imam Malik rahimahullah også, at da han blev voksen nok til at søge ilm, og han ville gerne ud og søge ilm, så hans mor, hun gav ham en nasiha. Det var, at før du begynder at lære ilm fra din sheikh, lær hans akhlaq. Lær hans ydmyghed og manerer og pli. Imam Shafi'i rahimahullah, han har skrevet, at hvis der er en, der er hovmodig, vil aldrig kunne lære ilm. Men ilm kommer med at tawadu, med at være ydmyg. Den syvende punkt, det er, at man burde have en meget, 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 meget høj mål i forhold til at søge ilm. Der er mange, der søger ilm, man har måske læst en bog eller to bøger, så tænker man, det er nok. Alhamdulillah, jeg har gået igennem hele fiqh-bogen, det er nok for mig. Eller der er en, der siger, okay, khalas, jeg har gået hele tafsir-bogen, det er nok for mig. En person, der har gået til en dars, en forløb i aqidah, så begynder man at tænke, det her, det er nok for mig. Jeg har ikke mulighed for at søge mere viden. Eller det gælder også for os, yani, der har læst i universiteter. Yani, man har læst måske bachelor i sharia, og så masters og PhD og det ene og det andet, men stadigvæk, den her ilm, det er en bahar. Det er ligesom havet. Du får kun en lille drop af det. Så derfor hele sit liv burde man søge ilm, og man burde være talib ilm. Og især jer brødre og søster, yani, Allah subhanahu wa ta'ala, han har givet jer tid, han har givet jer ungdommen, og derfor er det vigtigt, at man bruger det her tid og den styrke, som I har, til at søge ilm og komme tættere på Allah subhanahu wa ta'ala og være at tulab al-ilm. Og man burde også bruge sin tid meget mere fornuftigt. Altså mange gange, så bruger vi vores tid på alle mulige ting, som ikke gavner os. Vi bruger vores tid på at se en film, eller to film, dokumentar, kigge nyheder og det ene og det andet. Men subhanallah, der er rigtig mange muligheder for os at søge ilm, men dem bruger vi ikke. Må Allah subhanahu wa ta'ala styrke os til det. Den 8. punkt, det er at finde en god bruger, der styrker en til at søge ilm. Der er nogle brødre, mashallah, rigtig gode brødre, men lige så snart man kommer, man hænger ud sammen med en vis person, så påvirker det en. Og det er rigtigt. Subhanallah, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har fortalt os, at et menneske, han afspejler det andet menneske. Og derfor, Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har sagt, al-mar'u ala dini khalili. Personen, han er på den samme din som hans ven. Falyandur bimen yukhalil. Så skal man se, hvem er ens ven. Fordi man vil blive påvirket under alle omstændigheder. Hvis det er en god ven, så vil man blive påvirket på en god måde. Hvis en dårlig ven, så vil man blive påvirket på en dårlig måde. Hvis en ven, der vil sige til dig, at kom, lad os søge ilm, lad os søge viden, lad os studere noget, så vil han påvirke dig på en god måde. Men hvis det er en person, der vil sige, jalla, lad os gå til biografen i dag og hygge os, og lad os bruge vores tid på caféen, yani, det vil også påvirke en. Derfor er det vigtigt, at man har en god bror, som støtter en. Og den 9. punkt, det er at beskytte ens tid. Uden tvivl, at hver eneste sekund, hver eneste minut, det er en del af vores liv. Det er en del af vores liv. Når den går, så er det en del af vores liv, der er gået i virkeligheden. Så hvis
Vi har siddet her fra 6:30 til klokken 7. Der er gået en halv time. Det er en halv time af vores liv, der er gået bort. Vi er kommet tættere på akhirah. Vi er kommet tættere på vores næste destination. Og især for at bruge, især er det vigtigt, at vi bruger vores tid fornuftigt til at lære ilm. Imam Shafi'i rahimahullah, han skrev, at لو كلفت بشراء بصلة لما فهمت مسألة. يعني, hvis jeg fik ansvar til at købe løg, ville jeg ikke forstå de forskellige masail i sharia. Og derfor ulama, de fortæller os, at du kan ikke få ilm, med mindre du giver dig selv helt. Du bruger din tid til at, til at lære ilm. Og jeg vil også sige til jer selv, til mig selv og til jer, og påminde mig selv og jer, at det her tid, det er en amana. Det er en amana fra Allah subhanahu wa ta'ala. Han har givet os den her amana, og han vil spørge os på yawm al-qiyama, hvad vi har gjort med den. Derfor Rasul sallallahu alaihi wa sallam, han har sagt, la tazulu qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'a. En person vil ikke kunne fjerne sine fødder på yawm al-qiyama fra sit sted, før han bliver spurgt om fire ting. An umrihi fima afna, om hans liv, hvad han har brugt sit liv til. An shababihi fima abla, hans ungdom, hvad har han brugt sin ungdom til. An malihi ayna iktasabaha wa fima anfaq, og hans rigdom, hvor han har tjent det, og hvor han har spenderet det. Og hans ilm, madha amila bihi, og hans ilm, hvad har han, hvordan han har handlet på sin ilm. Så tiden, det er faktisk det mest vigtigste ting, en person har. Nogen har sagt, tiden, det er ligesom guld. Det er guld værd. Men i virkeligheden, det er mere værd end guld. Fordi det, som jeg sagde til jer, det er ens liv. Hver eneste minut, det er ens liv. Og derfor er det vigtigt, at vi lærer noget fra vores salaf. At de plejer at bruge deres liv rigtig, rigtig fornuftigt. Subhanallah, Hassan al-Basri, rahimahullah, han plejer at sige, at hvis der er gået, eller undskyld, Ibn Mas'ud, han plejer at sige, at hvis der er gået en dag, og jeg har ikke lært noget, så er det den største tab, jeg har fået. Yani, det største tab, det er, at hvis der er gået en dag, og jeg ikke har lært noget nyt. Og Hassan al-Basri, han plejer at sige, at udnyt jeres tid godt, fordi tiden, det er dig selv og dit liv, og når tiden går, så går det dit liv. Og Abu Hilal al-Askari, rahimahullah, han plejede at sige, at det værste tidspunkt for ham, det er, når han spiser. Når han spiser mad, det er den værste tid for ham. Hvorfor? Fordi på det tidspunkt, hvor han spiser sin mad, der lærer han ikke noget. Der studerer han ikke. Der lærer han ikke ilm. Men subhanallah, det bedste tidspunkt for os i dag, det er, når vi spiser. Allahu Akbar. Se, det her, det er en forskel på deres syn af på livet og vores syn på livet. Og hvordan selv de plejer at bruge deres tid, og hvordan vi bruger vores tid. Og det er derfor, det er en af de årsager til, at folk de bliver svage i deres ilm, fordi de plejer at bruge deres tid på at studere og lære ilm og viden, og vi bruger vores tid på at gå ud i caféen og hygge os. Eller gå ud og spise en shawarma, eller hvad nu det kan være. Og ligeledes, hvis det ikke er spisning, så bruger vi vores tid på tv. Og hvis det ikke tv, så hver eneste har telefon og Facebook. Det er det, vi bruger vores tid på. Men subhanallah, mange gange, shaitan kommer til os, og får os til at spilde vores tid på ingenting. Shaitan, han får os til, lad os se YouTube, hvad sker der her? En YouTube, anden tube, tredje tube, fjerde tube, indtil at du falder selv i tuben. Yani, man spilder sin tid så meget, at man har hverken lært noget, man har hverken fået en hasanat,
hverken noget andet. Må Allah subhanahu wa ta'ala beskytte os for det. Ja, derfor er det vigtigt, at man prioriterer sin tid lidt, og selvfølgelig med jeres studie og jeres dagligdag, men også har en tid til at lave talab al-ilm. Den tiende punkt, nu ved jeg godt, der var ikke så lang tid tilbage til Maghrib, men den tiende punkt, det er, at ihtiram al-ulama, det er respekt til ulama. Det er en af de væsentlige ting for en talab al-ilm, at have respekt for ulama. Fordi respekt for ulama, det er dem, der har været årsag til, at den her ilm, den er kommet til os. Og hvis vi ikke har respekt til dem, og vi begynder at tale dårligt omkring ulama, og de lærte, og vi begynder at tegne et forkert billede af dem, så er det meget, meget alvorligt. Altså, fordi at lave riba på en almindelig person, det er en alvorlig synd, ikke også? En syndig handling, at man bagtaler en. Men hvad med en alim, en lært person? Det er endnu værre at bagtale vedkommende. Det er derfor, Ali ibn Abi Talib, radiyallahu ta'ala an, han plejer at sige, at en af de rettigheder, som en alim han har, at man hilser på ham, og man får ham til at sidde foran, og man ikke peger på ham, og man heller ikke begynder at blinke med øjnene, og man begynder heller ikke tale dårligt til ham. Altså selvfølgelig, det skal gøres på en måde, at man heller ikke begynder at forhøje sin lærer, eller de her lærte personer, vi har, ligesom sufier, de gør. Sufier, de har en meget underlig måde at forhøje deres shuyukh på. Det, som Sheikh siger, det er rigtigt. Jeg så en sufi, subhanallah, han sagde, at han kunne skabe en kylling fra en æg. Så folk sagde, la havla, det kan ikke ske. Så sagde han, jo selvfølgelig. Så havde han to kyllinger bag sig og en æg foran sig. Så plejede han at tage de her kyllinger og smide foran dem og gemme den her æg. Så sagde folk til, mashallah, mashallah, var det godt. Der var en sufi sheikh også i Pakistan, subhanallah. Kender I, hvad hedder det, sådan en lille lille tygummi ting, når man tager den, så får man stød. Ja? Sådan en sheikh var der i Pakistan. Folk i landsbyen, de kender ikke til sådan noget stød. De er meget naturlige mennesker. De kender ikke til sådan nogle ting. Så sheikh, han havde sådan en i hånden. Så hver eneste person, han kom og hilsede på ham, han fik stød. Han på pakistansk, der hedder det her stød bijli. Bijli bir. Han. Og så hver eneste person, han kom og hilste på ham, han fik stød. Så sagde han, oh, mashallah, mashallah, bijli bir. Han er en stor alim, en stor sheikh. Vi kan ikke, hans nur er så meget, at vi kan ikke tåle hans nur. Hver gang vi rører ham, vi får stød. Astaghfirullah. Sådan nogle personer, subhanallah, at forhøje mennesker over det, som der er, det er heller ikke godt. Subhanallah, en qissa fra Sheikh bin Baz, rahimahullah. Sheikh bin Baz, der var en person, han skrev meget, meget mild ting omkring Sheikh bin Baz, og takkede ham for den ilm, som han har udført. Sheikh bin Baz, i stedet for at takke ham, han skrev et brev, langt brev til ham, og satte ham på plads. At jeg er et menneske, og det ene og det andet, subhanallah, det her brev, det kan man læse på nettet også. Og hvordan hans tawadu, hans ydmyghed var omkring de her ting. Sådan var vores ulama. Ikke ligesom ham der, bijli bir. En af de ting, som er også vigtig for, hvad hedder det, talib ilm, det er, at man har åben hjerte, åben sind, især i forhold til de masail, som der er ijtihad omkring. Der er nogle masail, de er delt op i to grupperinger. Den ene, de er åbenlys, og den andre, og de åbenlys, hvor der er illa, og hvor der er dalil og bevis, der er meget, meget klart tydeligt omkring de ting. Og der er nogle masail, hvor der ikke er et tydeligt bevis, men det kalder vi for masail ijtihadiyya. Så masail ijtihadiyya, man burde have en åben hjerte, åben sind omkring de her ting. Hvis en alim, han har ment noget,
og den anden har ment noget andet, så skal man ikke begynde at lave en krig omkring de her emner. Men fordi der er ikhtilaf i det, og især når der kommer ijtihad, så bortfalder en bestemthed. Og adab og respekt for hver eneste ting, man lærer viden fra, om det er ens kuglepen, ens bog, eller ens lærer, eller hvad nu det er. Den 13. punkt, det er, at når man lærer ilm, så er det også vigtigt, at man repeterer den her ilm. Fordi når man repeterer det her ilm, så holder man fast på den. Og ligeledes, at en af de gode ting, det er, at man samler den her ilm i en hæfte. Der er nogen af vores selv, de plejer at skrive alt ilm ned, for at man, når man skulle repetere den, så havde man den foran sig. Og den sidste ting, som er i en af de her punkter, den 14. punkt, i forhold til talb ilm, det er at lave da'wa i forhold til den ilm, man har. Det er meget, meget vigtigt, at ilm, den leder os til at lave da'wa til andre folk. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, قُلْ هَذِهِ السَّبِيلِ أَدْعُوا إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا مَنْ اتَّبَعَنِي. عَلَى بَصِيرَةٍ, det betyder, at man kalder andre med ilm. Allah subhanahu wa ta'ala, når han har givet jer ilm, så brug den her ilm til at kalde andre folk, og tage den ud fra formørkelser til lyset, tage den ud fra vildledelse til vejledning af islam. Og en talib ilm, han bruger den her tid, og hver gang han har fået mulighed, om det er en forsamling, eller det er en skole, eller det er på arbejde, eller det er ude på gaden, han bruger den her mulighed til at kalde andre til Allah subhanahu wa ta'ala. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os tawfiq. Så inshallah, bi'idhnillah tabaraka wa ta'ala, var det vigtigt for mig at påminde mig selv allerførst, og påminde min brødre og søster islam omkring de her emner. Og bi'idhnillah, næste uge, der begynder vi med en bog, Sheikh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, der hedder Thalathat al-Usul, de tre principper. Og så vil jeg også sige til jer, at jeg har personligt har en meget, meget stor rejseaktivitet, så jeg rejser en del, så derfor så vil jeg gerne have, at I holder øje med WhatsApp-gruppen, hvis der er ikke nogen, der har den, der er med i WhatsApp-gruppen, så kan I tilmelde jer til hos Bilal, og I holder øje med, hvornår undervisningen er aflyst. Jeg kan allerede sige til jer, i forhold til min kalender, så i midten af oktober, der er jeg væk. I slutningen af oktober, der har jeg en konference, og slutningen af november, der er jeg også ude at rejse. Slutningen af december, er jeg også ude at rejse. Men inshallah, ved den eller tabarat, der lige får yderligere beskeder omkring det her. Men inshallah, yani, hvis der er nogen, der har nogle gode idéer eller lignende i forhold til vores undervisning, er de altid velkommen. Og jeg er en meget åben person i forhold til det. Til at skrive til mig, give nasiha, eller hvad nu I har, give mig. I er altid velkommen, inshallah, i bidden af Torah Ta'ala. Og så vil jeg huske mig selv og jer, at den her ibadah, som jeg ved at udføre, at vi lærer ilm, det er en af de bedste ibadah. Nogle af ulama, Sheikh Sa'd al-Shithri, rahimahullah, eller hafidhahullah, han plejer at sige, at det er bedre end at stå op om natten og lave tahajjud, at man bruger sin tid på at søge ilm. Men selvfølgelig, det burde ikke være forhindrende for en talib ilm, at man står op om natten og spørger Allah subhanahu wa ta'ala og laver tahajjud. Tahajjud. Og det vil styrke ens forhold til Allah og forhold til hans ilm. Må Allah subhanahu wa ta'ala give os tawfiq og give os ikhlas til at lære den her ilm. Og må Allah subhanahu wa ta'ala belønne os alle sammen og samle os alle sammen i jannah bi'idhnillah tabarak wa ta'ala. Wa sallallahu tabarak wa ta'ala ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Næste uge, inshallah, der er 18.30 ved Allah tabarak ta'ala. Og vi vil køre cirka 2 timer, inshallah. Imam al-Da'wa, Sheikh al-Islam, Muhammad bin Abdul Wahhab, al-Tamimi, rahimahullah, ta'ala. Den her dørs
eller den her risala, og den her bog, den hedder Usul al-Thalatha, eller Thalatha til Usul. Den her lille hæfte, det er en meget vigtig emne. Det indeholder en meget vigtig emne for alle muslimer. Og derfor plejede vores ulama virkelig stræbe efter at undervise den her bog og forklare den og fortolke den til folk. Og det var en af de første bøger, de plejede at fortolke. Det er fordi, at den her hæfte, det indebærer tre vigtige spørgsmål, eller de tre spørgsmål, som man vil blive stillet i kraven. Og det er, når et menneske bliver lagt i sin grav, så kommer der to engle, Munkar og Nakir, og de stiller os det her spørgsmål, Man Rabbuk, hvem er din herre, hvem er din Rabb, Wama Dinuk, hvad er din din, Wama Nabiuk, og hvem er din Nabi eller profet, som du har efterfølgt. Det her, det er de tre principper, eller de tre usul, som vi vil tale omkring. At kende sin Rabb, sin herre, og kende den, som han tilbeder, ligeledes kende sin din og islam, og kende Allahs tjener og vores elskede profet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det er derfor, at den her risala, den her hæfte, en meget vigtig hæfte for os muslimer at lære vores din. Og jeg vil også sige i begyndelsen af den her bog, det er, at det er ikke noget, at man har gennemgået den her bog, eller man gennemgår den her bog, at man har fået en stor viden. Men en person, han får viden lidt ad gangen. Den her bog, det er en meget, meget kort bog, der handler omkring de her tre spørgsmål, og om aqida, om vores tro. Men inshallah, med tiden får man mere og mere viden. Og derfor der bliver sagt, at viden, den får man med tiden, når dagene de går og nætterne de går. Og man plejer normalt, som vores ulama, de plejer at gøre, det er, at man begynder med det, som der er let og enkelt, og bygger op på det stille og roligt. Fordi det, som man får på én gang, det går også på én gang. Det, som kommer let og stille og roligt, og man bygger på det, det bliver også i længere tid. Og Khatib Baghdadi, han har nævnt en historie i sin bog. Han nævner, at der var en talib ilm. Han plejede at gå til shuyukh og lære den her ilm og ahadith. Men subhanallah, en dag, så blev han træt, fordi han kunne ikke forstå det. Og han sagde, jeg kan ikke lære det alligevel. Så hvorfor skal jeg komme til forskellige undervisningshalaqat? Fordi jeg forstår det jo ikke. Og jeg fatter ikke, hvad der bliver sagt. Så han blev træt af det hele, gik ud, og lige pludselig fandt han sig selv ved en stor sten, hvor der dråbede vand. Så subhanallah, hvad så han? Han så de her dråber, de havde lavet hul i den her sten. Så sagde han, subhanallah, ilm og viden, det er ikke mindre end de her dråber, og det har mere effekt end de her dråber, og min hoved og min hjerne, den er ikke tungere end den her sten. Så subhanallah, hvis vandet har, og de her forskellige dråber, de har lavet hul i den her kæmpe sten, så kan jeg også få viden. Så holder han fast på de her forskellige halaqat af ilm, og han blev en af de berømte muhaddithin i sin tid. Så derfor er ilm, det har, man har behov for sabr, man har behov for at lære den hele tiden. Det er, selvom man har opnået en vis grad, akademisk grad, eller man har lært noget af den her ilm, men det er ikke nok. Man bygger den hele tiden, og man arbejder på det hele tiden. Og derfor så har jeg valgt at begynde med en meget, meget let emne,
Og det her, det her usul al-thalatha. Og usul al-thalatha, det er en, hvilken bog er det? Er det usul al-thalatha eller thalatha til usul? Der er mange, der kommer i tvivl omkring, hvilken bog taler vi omkring. Fordi den har to, den her bog, den har to navne. Usul al-thalatha og thalatha til usul. Men vi har taget en bog, der hedder thalatha til usul. Usul al-thalatha, det er en forkortelse af thalatha til usul, som også Sheikh al-Islam, Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, han har skrevet. Han har skrevet den her usul al-thalatha, en forkortelse for thalatha til usul, som er mere for børn. Så derfor så har vi valgt at gennemgå thalatha til usul, som den her bog i virkeligheden hedder. Sheikh al-Islam, Muhammad bin Abdul Wahhab, rahimahullah, han skriver i sin bog, Bismillahirrahmanirrahim, i'alam rahimakallah, annahu yajibu alayna ta'allamu arba'a masail. Al-ula al-ilmu, wa huwa ma'rifatullah, wa ma'rifatu nabiyihi, wa ma'rifatu dini al-islami bil-adillah. الثانية العمل به الثالثة الدعوة إليه الرابعة الصبر على الأذى فيه والدليل فيه قوله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر وقال الشافعي رحمه الله لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم وقال البخاري رحمه الله باب العلم قبل القول والعمل والدليل قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك فبدأ بالعلم قبل القول والعمل. شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله han skriver at jeg begynder i Allahs navn den mest nådige, den barmhjertige. Ved må Allah subhanahu wa ta'ala have barmhjertighed over dig, at det er obligatorisk, det er wajib at lære fire masail, fire ting. Den allerførste, det er ilm. Og hvad er ilm, hvad er viden? Det er at kende Allah subhanahu wa ta'ala og kende hans profet og kende ad-din med deres beviser. Og den anden ting, det er at man praktiserer på det. Og den tredje, det er at man kalder, og man laver da'wah til den. Og den fjerde ting, det er at man har tålmodighed og sabr for det, som man får gennem at da'wah og gennem den her kald. Hvad er bevis for det her, de her fire ting? Det er Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Quran al-Karim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, wal asr, jeg svæver i tiden, ved tiden, sandelig mennesket er tabt, undtagen de, som tror og udfører gode gerninger, og opfordrer til det, som der er sandheden, og det, som der er tålmodighed. Og Imam Shafi'i rahimahullah, han siger, at hvis Allah subhanahu wa ta'ala ikke havde nedsendt andet end den her surah, så var det nok et nok bevis for mennesket. Og Imam Bukhari rahimahullah, han har skrevet kapitel omkring viden før udtalelse eller handling. Og det her, det er en bevis for, dens bevis, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, ved, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt undtagen Allah, og søg tilgivelse for dine sønner. Og han begyndte med ilm, med viden, før handling og før udsagn, før udtalelse. Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, han begynder den her lille risala, den her lille bog med i'lam rahimakallah. Ved, have viden, må Allah subhanahu wa ta'ala have barmhjertighed over dig. Og eller i en anden nuskha, og i en anden bog, der står der, i'lam rahimanillah wa iyyak, at ved, må Allah subhanahu wa ta'ala have barmhjertighed over mig og dig. Det her, det er en form for medlidenhed, og en form for, barmhjertighed over for de folk, der lærer ilm. Og det er et tegn for, at ilm er baseret på barmhjertighed. Både dem, som underviser, og dem, som modtager ilm. Der skal være gensidig barmhjertighed mellem de her folk. Og det er også derfor, at ulama al-hadith, da de plejer at give ijaza, da de plejer at give tilladelse omkring al-hadith, fra en rawi til en anden rawi til tredje rawi,
Den allerførste hadith, de plejer stadigvæk at gøre eller berette, det er Ar-Rahimuna Irhamuhum Ar-Rahman Tabaraka wa Ta'ala. At de mest barmhjertige, det er dem, som den mest barmhjertige og nådige, han har barmhjertighed over. Og det er, den her hadith er kendt for Musalsal Bil-Awwaliyya. Musalsal Bil-Awwaliyya, det vil sige, at en hadith, der er blevet berettet gang på gang, fra den ene til den anden. Og Bil-Awwaliyya er den allerførste hadith, der bliver normalt berettet. Det er derfor, en ravi, når han har hørt en hadith fra sin sheikh, så han plejer altid at sige, den allerførste hadith, som jeg har hørt fra min sheikh, det er Ar-Rahimuna Irhamuhum Ar-Rahman. Den anden vil sige også det samme, at jeg har hørt fra min sheikh den her hadith, Ar-Rahimuna Irhamuhum Ar-Rahman. Det er derfor, at den her hadith, den bliver allerførst, det er en af de hadith, der bliver berettet allerførst, når man giver ijaza i hadith. Så derfor, det er også en ishara, og for at indikere, at den her ilm, den er baseret på barmhjertighed og rahma. Hvis man ikke har barmhjertighed fra den ene side og den anden side, så kan man ikke lære, og man kan heller ikke undervise. Og derfor, Sheikh Islam, han begynder med, I'lam rahimak Allah. Ved, må Allah subhanahu wa ta'ala have barmhjertighed over dig. Det er en dua, som han laver for den person, som lærer og studerer ilm. Fordi ilm, den er baseret på barmhjertighed, som jeg sagde. Så skriver han, at yajib alayna ta'allamu arba'a masail. Eller arba'i masail. Det er obligatorisk og wajib for os at lære fire ting. Hvad er wajib? Wajib, det er noget, som er obligatorisk for en at udføre. At hvis man ikke udfører den handling, så er man syndig. Og wajib indebærer to former for handlinger. Den ene, det er al-ayni, og den anden er gifai. Hvad er wajib ayni? Det er den wajib, som er obligatorisk for hver eneste person, hver eneste muslim at udføre. Og wajib al-kifai, det er det, at hvis en gruppe af muslimerne, de udfører den her handling, så er det nok for dem. Det er ikke obligatorisk for hver eneste, men det er obligatorisk for en jama'a, en gruppe af muslimer. Hvis nogen udfører det, så er det nok for dem. Hvad angår ilm, den her ilm er aqida, er troen, det er wajib ayni. Det er obligatorisk for hver eneste person at lære den her ilm. At han skal kende sin Rab, sin Herre, ham som han tilbeder. Han skal kende sin profet, sin Nabi, som han efterfølger. Og han skal kende sin din, som han følger. Den her form for ilm, den kan ikke tages gennem at taqlid. Taqlid betyder at følge efter, eller blind efterfølgelse en anden en. Derfor er det vigtigt for os at understrege, at ilm al-aqida, det er wajib al-ayni. Det er wajib for hver eneste person at kende den med dets beviser. Og det er ikke nok, at der er en gruppe, der kender al-aqida og deres tro, og andre kender den ikke. Derfor er det vigtigt, at hver eneste person, hver eneste muslim, han kender til sin tro, sin aqida, med dets beviser. Så derfor er taqlid ikke tilladt i form af aqida. Man skal simpelthen selv vide og forstå, hvad man tror på med beviser. Og ligesom at taqlid det ikke tilladt hos Ahl Sunnah wal Jama'a, ligesom ligeledes er taqlid heller ikke tilladt hos Asha'ira og Maturidiyya. Hvem er Asha'ira og Maturidiyya? Asha'ira, det var en gruppe i gamle dage, som blev stiftet af Abul Hasan al-Ash'ari. Og de havde nogle bestemte holdninger. De var påvirket af filosofi, og de fortolkede tawhid på deres egen måde. Og de havde også
det at de troede på den her aqida gennem nogle intellektuelle forståelser, og de anerkendte nogle af Allah subhanahu wa ta'ala, syv af Allahs egenskaber, andre egenskaber anerkendte de ikke. Hvad angår iman, så havde de også en anden holdning til hvad iman er. Hvad angår, det er meget kort, jeg fortæller os jer omkring Ash'ari. Maturidiyya, det var også en filosofisk gren af folk, der er en gruppe, der blev oprettet af Abu al-Mansur al-Maturidi. Abu al-Mansur al-Maturidi, han var den person, der var påvirket af ilm al-kalam og filosofi, og han kom med den her aqida. Og en af de ting, som de tror på, det er, de tror ikke på hadith ahad. Og ligeledes, de tror også iman, det er kun, at man udtaler, man behøver ikke at udføre en handling i forhold til iman. Og ligeledes, at har de nogle andre holdninger i forhold til al-sunna wal-jama'a. Men det, som der er vigtigt for os at vide, at wajib hos al-sunna, det er ikke den wajib, som der er hos de her Ash'ari og Maturidiyya og andre mubtadi'a og andre grupperinger. Men inshallah, det vil vi tage efter as-salah, bi'idhnillah tabarak wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin was salatu was salam ala ashraf al anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Som før salat var vi i gang med at tale omkring at aqida. Det er ikke noget man kan tage af taqlid, men det er wajib, obligatorisk for hver eneste person at lære. Og ligesom det er wajib hos Ash'ari og Maturidiyya og andre vildelige grupper. Men der er forskel på den wajib, som er hos Ahlu Sunnah og de her forskellige grupperinger. For eksempel, wajib hos dem, allerførste wajib i aqida hos dem, det er an-nadhr. Det er at kigge rundt omkring de tegn, som Allah subhanahu wa ta'ala han har lavet. Og se på Allahs eksistens og Allahs skabelse og alle de ting. Men hvad angår wajib hos Ahlu Sunnah wal Jama'ah, den allerførste wajib, det er, at man tager sandheden med dalil, med bevis fra Qur'an og Sunnah. Så vi tager i andre ord, al-aqida hos Ahlu Sunnah wal Jama'ah bliver taget gennem de islamiske kilder med beviser og hos andre, der bliver den taget med deres egen intellekt, at de skal selv finde rundt omkring og se, om Allah subhanahu wa ta'ala han eksisterer eller han ikke eksisterer. Og men Ahlu Sunnah wal Jama'ah, de uddrager deres aqida for Al-Quran og Sunnah. Og alt det, som der er kommet bevis for, det er vores aqida. Og det, som der er ikke bevis for, det er ikke en del af Ahlu Sunnah wal Jama'ahs aqida. Og Sheikh han skriver, at den allerførste punkt blandt de her fire ting, som der er obligatorisk for en person, han lærer, det er, at man lærer ilm. Og hvad er den her ilm? Det er det, den her lille bog, den handler om. Og det er en forklaring på den her ilm, som det Sheikh al-Islam han har skrevet. Den anden punkt, det var at handle på den her ilm. Og vi skal vide en ting, at nogle af de her handlinger, hvis man forlader dem, så er det kufr, så er det vantroskab,
Og nogen kan være synd, ma'asir. Og nogen kan forlade nogen. Det kan være makruh. Og det kan også være mubah, tilladt, at man forlader dem. Hvordan kan det være? For eksempel, al-ilm, viden, den bliver delt i forskellige kategorier. Viden omkring at-tawhid, det er den ene kategori. At man ved, at Allah subhanahu wa ta'ala, han er den alene, der har ret til at blive tilbedt. Man må ikke tilbede andre end Allah subhanahu wa ta'ala. Og man må ikke stille partner ved siden af Allah subhanahu wa ta'ala. Den her ilm, praktiser på det, er obligatorisk og wajib. Og hvis man forsømmer den, og ikke praktiserer på den, så er det kufr. Og det kan også være, at det er en ma'asir, at det er en synd, at man ikke praktiserer på sin ilm. Det er for eksempel, at hvis man ved at drikke khamr, og de ting, som beruser en, det er haram. Og ligeledes gælder det at købe den eller sælge den, de har den samme hukm. Men hvis man ved det her, og man anerkender, at det er haram, men alligevel man udfører den, så har man gået i modsætning til sin ilm, sin viden. Så er det haram. Og det kan også være, at det er makruh. Det er ikke velset, at man forlader den her handling. Det er for eksempel en handling, som Rasul sallallahu alaihi wasallam har udført, og det er en sunnah. Og for eksempel Rasul sallallahu alaihi wasallam plejede at bede sin salat på en bestemt måde. Og når man ved det, at Rasul sallallahu alaihi wasallam han plejede at bede sin salat på en bestemt måde, og man forlader den, så er det makruh. Fordi du går imod en handling, som er sunnah. Og praktisere på den her handling vil være af sunnah eller mustahab. Og det kan også være det mubah, det tilladt at ikke praktisere sin ilm. Det er for eksempel de ting, som er adat, de ting, som er normal for et menneske at udføre. For eksempel den måde, som Rasul sallallahu alaihi wasallam han plejede at gå. Det er en menneskelig handling. Han var et menneske, og han plejede at gå på en bestemt måde. Det er ikke obligatorisk eller sunnah for os at gå på den måde, som Rasul sallallahu alaihi wasallam han plejede at gå. Så derfor at forlade den her handling, det er mubah, det er tilladt. Så vi ved, at al-ilm, at forlade ilm, det kan enten være kufr, det kan enten være haram og ma'asir, syndig handling, det kan enten være makruh, og det kan også være tilladt. Bevis for det vil komme, inshallah, senere hen. Den tredje punkt, det er, at man laver da'wah til den ilm, som man har. Da'wah kan både være med tunge, det kan også være med skrift, det kan være på den forskellige måde, det kan også være med ens handlinger. Da'wah til det, som man har lært, og det, som man har, og det, som man har tro på, det er også obligatorisk. Og det er, at da'wah er ikke kun, at man går ud og taler med folk. Da'wah kan være med at tale. Da'wah kan være med at skrive en artikel eller en bog eller nogle andre ting. Eller det kan også være, at man bruger de sociale medier til da'wah. Og det kan også være, at man udfører da'wah med sin handling. Og den sidste da'wah, det er en af de mest effektive måder at lave da'wah på. Og da'wah kan godt være, som jeg sagde, det kan godt være nogle gange, kan det være obligatorisk, wajib. Og da'wah kan også være nogle gange mustahab, velset. Det kommer an på situationen. Og ligeledes, at da'wah kan være enkeltvis, at man taler med en person, da'wah kan også være åbenlyst, og da'wah kan også udføres gennem de teknologiske verden. Det er også en form for da'wah, og derfor er det vigtigt, at man også har den her punkt med, at den ilm, som man modtager, det skal man give videre. Efter da'wah, så er det fjerde punkt, det er, at det er wajib, at man har as-sabr, tålmodighed, fordi at det er en sunnatullah,
at hver eneste person, der kommer med da'wah, han vil finde modstand. Folk vil tale omkring ham. Folk vil se ned på ham. Hvem er bedre end profeter? Profeter, som Allah subhanahu wa ta'ala har valgt, som var nogle af de bedste mennesker, der var på jorden. Men de kunne føle modstand. Og de kunne føle, at folk de var imod dem. Og folk de kæmpede imod dem. Så, men de her sabr, selv det bedste menneske og den bedste profet, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han så den her store modstand fra kuffar al-Quraysh. Og Allah subhanahu wa ta'ala, hvad sagde han til ham? Fasbir, kama sabara ulul azmi min ar-rusul, wa la tasta'jil lahum. Her sabr, ligesom de store og meget respekterede profeter, de har haft sabr, og lad være med haste dig. Det er en af de ting, og derfor er det vigtigt for en da'ia at ikke haste sig til konklusioner. Ikke haste sig for at se resultater af sin da'wa. Fordi det kan godt være, at man får en resultat af rigtig mange folk, der kommer på grund af hans da'wa. Der kan også være, at der er kun få folk, der kommer. Der kan godt være, at der er ingen, der gider komme på grund af hans da'wa. Men han ved, at han udfører en handling for Allah subhanahu wa ta'ala skyld, for at tilfredsstille Allah subhanahu wa ta'ala. Og det er det, hans forpligt, det er at kalde folk til Allah, selvom folk er imod ham. Og lad være med at forhaste sig til at se resultater. Der er mange, der siger, at jeg har lavet da'wa så mange år, men det går til spil. Astaghfirullah, det går aldrig til spil, fordi det er niyyah for Allah. Du har fået den belønning. Der kommer nogle profeter, nogle anbiya på Yawm al-Qiyamah, der vil have tusindvis efterfølger. Der vil også komme nogle profeter, der vil have nogle få efterfølger. Og der vil også være nogle profeter, der vil have enkelte efterfølger. Så derfor, man skal aldrig forhaste sig til at se resultaterne. Det er Rasul sallallahu alaihi wasallam, han sagde til en sahaba, og for at berolige dem, han sagde, at I skal have tålmodighed og sabr, walakinnakum qawmun tasta'jilun. Men I er folk, der søger hurtige resultater. I forhaster jer. Det her de fire punkter, der er wajib obligatorisk for en muslim at kende. Det er at have ilm, søge ilm, og praktisere det, lave da'wah og have sabr. Hvad er bevis for det? Bevis for det er i surah Al-Asr. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, Wal-Asr, jeg svæver i ved tiden. Innal insana lafi khusr, sandelig alle mennesker, de er fortabte, illa alladhina amanu, undtagen dem, som tror, wa amilu salihat, og udfører gode gerninger, wa tawasaw bil haq, og påminner hinanden med det, som der er sandt, wa tawasaw bil sabr, og opfordrer hinanden til at have sabr og tålmodighed. Allah subhanahu wa ta'ala, når han svæver ved noget, så har det en stor betydning. Han svæver ikke ved nogle små ting, men en ting, som har en stor betydning og stor respekt. Så Allah subhanahu wa ta'ala har givet tiden en stor respekt. Det er en meget, meget velsignet ting. Derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, wal asr, ved tiden. Og tiden, hvorfor er det ikke noget af det vigtigste? Det er fordi, det er en del af mennesket. Når tiden går, så er det i virkeligheden en del af mennesket, der forsvinder. Hver eneste minut, der går, det er de minutter, der er gået væk fra vores liv. Så derfor er Umar, det er noget af det vigtigste, man har for at opnå Allah subhanahu wa ta'ala's jannah. Det er det vigtigste, vi har, at opnå Allah subhanahu wa ta'ala's tilfredshed. Og derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han har svævet ved tiden. Fordi tiden, man kan... den er, som nogle af ulemaerne siger, at tiden den er mere vigtig og mere værdifuld end guld og sølv. Fordi guld og sølv, det er noget, du kan købe og sælge. Det er noget, der kommer og går. Men tiden, når den går, så kommer den aldrig. Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, ved tiden, sandelig alle mennesker, de er tabte. Hvorfor? Allah subhanahu wa ta'ala, han siger det for at fortælle os, at mennesket har intet værdi med mindre hvad?
han udfører gode gerninger, illa alladhina amanu, med mindre han tror, og han udfører gode gerninger. Og Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, la fi khusr. På arabisk, når Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, la fi khusr, så er det en meget, meget stærk, hvad hedder det, sætning, at sandelig alle mennesker, de er fortabte. Meget, meget stærke ord. Fordi mushrikin, de plejer at tro, at det er dem, som er de bedste mennesker. Det er dem, som vil være venner, både i den her dunia og den næste verden. Og de plejer at sige, se, vi har store huse, vi har store ejendomme, vi har det ene og det andet. Se, hvad I har. I har intet i den her verden. Det betyder, at I har heller ikke noget i den næste verden. Det er os, der er venner, både i den her verden og i den næste verden. Og derfor, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, sandelig, alle er fortabte. Undtagen dem, som tror og udfører gode gerninger. Og dem, som tror, yani, har iman, og hvad er iman? Iman, det er, at man tror med hjertet, udtaler med tungen, og udfører det med handlinger. Så iman indbærer tre ting. Tro med hjertet, handlinger og... Ja? Udfører handlinger. Så iman består af de her tre ting. Hvis en af de ting, de mister, så har man ikke iman. Hvis man har sagt shahada med tungen, men ikke udfører handlinger, så er ens iman, den er ikke fuldbyrd. Ligeledes, hvis en udfører med handlinger, men han har ikke sagt med tungen, så er den heller ikke mu'min. Så derfor er det vigtigt at vide, at hos Ahlus Sunnah wal Jama'ah, iman er de her tre ting. Det består af tro med hjerte, udtale med tungen, og udføre det med handling. Så Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, illa alladhina amanu, undtagen de folk, der tror, wa amilu salihat, og udfører gode gerninger. Der er nogen, der kan godt sige til os, at hvordan kan det være, at amal, udfører handlinger, det er en del af iman. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala, han siger, undtagen dem, som tror og udfører gode gerninger. Det betyder, at det er to forskellige ting. Ja? Nogen kan sige, at det her, det er to forskellige ting, det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala, han har nævnt dem forskelligt. Separat. Men det her, det er en meget, meget almindelig metode, som Allah subhanahu wa ta'ala, han bruger i Qur'an al-Karim for at understrege noget. Understrege, at handlinger, de er en virkelig en del af ens iman. Uden handlinger er iman ikke accepteret. Der er talrige, hvad er det, beviser og eksempler i Qur'an al-Karim omkring det her. For eksempel, Allah subhanahu wa ta'ala, han siger i Qur'an al-Karim, man kana aduban lillah, عدو لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل. Dem som er fjende er Allah og englene og hans sendebud og Jibril og Mikael. Så vi ved, at Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt engle, så nævner han igen Jibril. Gør han ikke det? At Jibril ikke en engel. Men Allah subhanahu wa ta'ala gerne vil understrege, at Jibril er en meget, meget velsignet engel. Det er ikke bare en engel. Det er englernes her. Det er englernes leder. Det er derfor Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt ham separat, selvom han har nævnt englerne før. Ligeledes i den her ayah, Allah subhanahu wa ta'ala, han har nævnt iman allerførst, så nævner han handlinger for at understrege, at handlingerne, de har en stor betydning for ens iman. Uden handlinger er ens iman ikke fuldbyrdet og ikke accepteret. Illa alladhina amanu wa amilu salihat. شيخ الإسلام رحمه الله هنسقيه أن يجب علينا تعلم أربع هذه المسائل التي أو بليكتورس في أس أتكنتها أو لاتها فيها المسائل أو سنونها علم أو عمل وعمل صالحات تي تسبيسة أو تنست تو بونتا تي صبر تلموذه أو دعوة. Det bevis, det er, at Allah subhanahu wa ta'ala siger, at der var så bil haq, yani de opfordrer hinanden til at føre eller efterfølge sandheden. Yani
at opfordre hinanden til at amr bil ma'ruf, til at da'wa, ikke også? Og hvad der var så ved sabr, og de opfordrer hinanden at have sabr, tålmodighed. Som I har garanteret hørt, at Ibn Qayyim rahimahullah, han har opdelt at sabr i tre forskellige former for sabr. Sabr ala ta'a, sabr ala al-ma'asiyah, eller sabr ala al-ma'asiyah, og sabr ala qadarillah. Sabr ala ta'a, det er at, når man udfører en god gerning, så skal man have sabr. Fordi shaitan han kommer og får en væk fra de gode handlinger og gerninger, som man udfører. Altså man vil gerne lave tahajjud. Man vil gerne lave tahajjud, men shaitan vil ikke have, at man kommer og laver tahajjud. Så at stræbe og have sabr med sig selv, og tålmodighed og med sin søvn, og man stræber at stå op om natten og laver tahajjud, det er en sabr. At bede og salat. Nogle gange har man travlt, men man gør det hurtigt, yani. Men have sabr, tålmodighed, og vide en ting, at hvis jeg beder min salat med khushu', så vil Allah subhanahu wa ta'ala belønne mig. Min amal, ibadah, det vil være mere accepteret hos Allah subhanahu wa ta'ala. Have sabr på at udføre gode gerninger. Det er en sabr. Men ved at mandag, torsdag, det er en meget, meget velsignet dag at faste. Rasul sallallahu alaihi wasallam, han plejede altid at faste på mandag og torsdag. Men der er måske varmt udenfor. Man siger, okay, khalas, yani, når det bliver koldt, når dagen bliver rigtig, rigtig i små, korte, så vil jeg faste. Men subhanallah, at have sabr i sådan en situation, at have sabr for at faste, det er også en form for sabr, for at udføre gode handlinger. Den anden, det er sabr an al-ma'asi. Det er at have tålmodighed og sabr fra at udføre en dårlig handling og dårlig gerning. Fordi at menneskets natur, det er, at man læner hæler imod de ting, som er syndige. Der er rigtig mange ting, der er syndige rundt omkring os. Et menneske kan hurtigt falde i synder. Så derfor, have tålmodighed med det, det er en form for sabr. Man ved, at udenfor er der rigtig mange ting. At sænke sin blikke for vores brødre, sænke sin blikke, det er sabr. At ikke udføre nogen dårlig handling. For søstrene også, at ikke adlyde sin mand, det er også at have sabr i nogle tilfælde. Selvfølgelig, hvis det er ret og rimelighed. Og det er den anden, hvad hedder det, form for sabr, at man har tålmodighed til at ikke begå synder. Og den tredje, det er sabr ala qadarillah. Det er at have tålmodighed og sabr omkring den qadr, som Allah subhanahu wa ta'ala har forudbestemt for en. En dør, en lever, der sker noget med en. Alle de ting, det er qada wal qadr. Det er for Allah subhanahu wa ta'ala. Og at have tålmodighed, det er også en form for sabr. Det her, det er tre former for sabr, som man har brug for. Videre skriver Sheikh rahimahullah, at Imam Shafi'i rahimahullah, han har skrevet, at لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه سورة لكفته. Hvis Allah subhanahu wa ta'ala ikke havde nedsendt andet end den her sura som et bevis for mennesket til at adlyde Allah, underkaste sig Allah, så var det her nok for et menneske til at komme og følge vejledning og holde sig væk fra det, som Allah subhanahu wa ta'ala han har beordret os. Og hvorfor? Fordi den her sura, det indbærer, at den beskytter mennesket, alle mennesker, fra at blive fortabt. Som det er i starten af den her sura, inden al-insanen er fi khusr. Alle mennesker, de er tabte. Så at redde mennesket fra den her tab, så indbærer den her sura, hvad skal man gøre for at ikke at være blandt dem, som er fortabte? Så derfor
Så den her sura burde være nok bevis for mennesket til at følge Sirat al-Mustaqim, den rette vej. Så derfor Imam Shafi'i rahimahullah, han sagde, at den her sura, det burde være nok for mennesket til at kende Allah subhanahu wa ta'ala og kende den rette vej, og kende den vej, der leder ind til Jannah, og kende den vej, som beskytter ham for at være blandt dem, som er fortabte. Og men alligevel har Allah subhanahu wa ta'ala ikke kun sendt den her sura, men han har sendt rigtig mange surer i Qur'an al-Karim, i tidligere skrifter. Og Allah subhanahu wa ta'ala har nedsendt rigtig mange profeter til at vejlede mennesker. Og så nævner han, at Imam al-Bukhari, rahimahullah, han har nævnt, at Bab al-ilmi qabla al-qawli wal-amal. At en af de første ting, som Imam Bukhari, rahimahullah, han har nævnt, det er kapitel omkring at søge viden, før at man udtaler, eller før man handler. Før ens handlinger er det obligatorisk at søge viden. Hvad er bevis for, at man skal søge viden, før ens handling? Det er den her ayah i surah Muhammad. Fa'alam annahu la ilaha illallah, wastaghfir li dhanbik. Ved at søge viden. Du skal vide, at der er ingen, der har ret til at blive tilbedt. At man skal søge viden omkring at tawhid, omkring at tilbedelse, omkring aqida. Så derfor Imam Bukhari rahimahullah, han har også begyndt sin bog med den her kapitel, at man begynder med viden, før man handler, før man udtaler, eller før man udfører en handling. Og derfor Imam rahimahullah, han har nævnt det her, at understrege for en talib ilm, at søge viden, det er virkelig vigtigt. Og viden, det er noget, som får en person ud af jahiliya, ud af ignorance, ud af uvidenhed, til lyset af viden, og til as-sirat al-mustaqim. Og derfor, den allerførste af de her tre principper, den allerførste ting, som han har nævnt, det er også viden, som Sheikh rahimahullah han har nævnt. Og uvidenhed, det er i virkeligheden en stor sygdom. Ligesom et menneske, hvis han bliver ramt af en sygdom, så skal den helbredes, ellers bliver man mere og mere syg. Ligeledes et menneske uden viden, det er også meget alvorligt. Fordi uvidenhed er en sygdom. Den leder til andre sygdomme. Og Ibn Qayyim rahimahullah, han har nævnt en meget, meget smuk ting i sin nuniya. وَالْجَهْلُ دَاءٌ قَاتِلٌ وَشِفَاؤُهُ أَمْرَانِ فِي التَّرْكِيبِ مُتَّفِقَانِ نَسٌ مِنَ الْقُرْآنِ أَوْ مِنْ سُنَّةٍ وَطَبِيبُ ذَاكِ الْعَالِمُ الرَّبَّانِ. Det er en nuniya, en poet, som Imam Ibn Qayyim rahimahullah, han har nævnt. Hvor han nævner, at jahl, uvidenhed, det er en dag, det er en sygdom, som dræber. Og hvad er dens helbredelse? Hvad er medicin for det? Panodil? Nej, ikke panodil. Næstum med Qur'an og sunna. Det er Qur'an og sunna, som er medicin for den her uvidenhed. Og hvem er det, der kan udskrive den her medicin? Det er ikke hvem som helst, der udskriver medicin. Ikke også? Hvis vores bror, hvad hedder du? Mahmud. Ja. Mahmud, han kommer til mig, han siger, han har ondt i maven, og jeg skriver medicin til ham. Vil han købe den? For det første får jeg han ikke lov til at købe den, fordi de vil sige, at hvem er den her tossede menneske, der har skrevet den her medicin. For det andet, så vil han heller ikke tro på mig, tror jeg, at han vil være bange for at købe den her medicin. Ligeledes, al-ilm, det er også en medicin. For hvad? For uvidenhed. Og som Ibn Qayyim rahimahullah, han skriver, det er ikke hvem som helst skal udskrive den her medicin, men alim en rabbani. En alim, en lært, som er gudfrygtig. Og der leder en til Allah subhanahu wa ta'ala, og viser en vej til at opnå Allah subhanahu wa ta'ala. Og ilmun bi awsaf ilahi wa fi'lihi.
وكذلك الأسماء الديانة. Og en af de første ilm, som han skriver i sin nunia, det er ilm, der indbærer tawhid, der indbærer aqidah. Og der taler omkring tawhid, rububiyya, uluhiyya, asma og sifat. Alle de ting, det er det vigtigste ilm. Der er rigtig mange, der, eller der er nogen folk, der siger til os, at hvorfor går I så meget op i aqidah? Hvorfor skal vi ikke bare lære tafsir først, eller ilm al-hadith først, eller nogle chokoladepakker først, eller lignende, ikke også? Men problemet er, at en af de første ting, som Allah subhanahu wa ta'ala har nævnt, fa'alam, viden omkring at-tawhid. Ligeledes Imam Ibn Qayyim rahimahullah, han skriver, at den allerbedste viden, det er omkring Allah subhanahu wa ta'ala, omkring aqidah. Og fordi, at en persons handlinger er baseret på hans aqidah. Hvis hans aqida, den er korrekt, så har man håb i, selvom han er syndig person, men han vil komme på i Jannah på et eller andet tidspunkt. Men hvis aqida og troen er korrupt, han tilbeder andre end Allah, eller laver dua til andre end Allah, udfører nogle handlinger, som er shirk, eller udfører nogle handlinger, som går imod islam, eller som er bid'ah, så er han i stor fare. Så er der en stor khatar. Og at han vil være blandt vilfarende. Så derfor, aqidah er den allerførste og den vigtigste ting for enhver muslim at kende. Som jeg også sagde i starten, at ilm al-aqidah, det er ikke nok, at der er nogle bestemte folk, der har den her ilm. Men det er for enhver muslim at kende den her ilm, det er fard al-ayn. Altså fard al-ayn, hvis I har forstået mig korrekt, så fard al-ayn, det er obligatorisk for hver eneste person. For eksempel as-salah, at bede 5 gange om dagen, det er fard al-ayn for hver muslim. Det for hver eneste person, det er obligatorisk, hvad han beder. Det er ikke ligesom de der nede midt på Nørrebro, der siger, khalas, jeg har bedt dine alle 5 bønner. Det går ikke. Det er fard al-ayn for hver eneste muslim. Han skal selv bede de her salawat. Ikke noget med deres imam beder alle deres salawat. Ligeledes, på den anden side, så er der nogle handlinger, der er fard al-kifaya. For eksempel as-salat al-janaza. At bede over en død person, det er fard al-kifaya. Hvis der er nogen, der har bedt den her salat al-janaza, så er det nok for alle sammen. Men hvis der er ingen, der beder salat al-janaza på en død muslim, så er alle sammen syndige. Ligeledes, ilm al-aqidah, det er fard al-ayn. Ligesom as-salat er fard al-ayn, ilm al-aqidah, at kende den og vide den og praktisere den, er fard al-ayn for hver eneste muslim. Det er derfor Imam Ibn Qayyim rahimahullah, han skriver ilmun bi awsaf al-ilah wa fi'lih wa kadhalik al-asma' lid-diyan. At omkring ilm omkring Allah subhanahu wa ta'alas sifat og hans fi'l og hans navne, det er Allah subhanahu wa ta'alas navne, det er tawhid, det er noget af det bedste viden. Og så skriver han i sin nuniya, wal amru wan nahyu alladhi huwa dinuhu. Al amru wan nahyu, at lave da'wa, det er en del af hans din. Og at kende til halal og haram, og opfordre folk til at udføre det, eller stoppe dem fra de ting, som er haram, det er også en del af vores din. Og وَجَزَاءُهُ يَوْمَ الْمَعَادِ الثَّانِي, og man vil få des jaza og des belønning på يوم القيام, den dag, hvor man vil blive samlet foran Allah subhanahu wa ta'ala. En meget, meget flot, hvad hedder det, nunia, som Ibn Qayyim rahimahullah har skrevet, det er værd, at man læser den og husker den og prøver på at forstå, hvad han har skrevet. Få ord, men virkelig, virkelig stor betydning. Sheikh al-Islam rahimahullah, han skriver, al-ilm qabla al-qawl wal amal, na'am, at viden før man udtaler eller handler, det er at hvis man har ilm omkring sine handlinger, at man er i gang med at udføre as-salah, og man har viden omkring as-salah, hvilken ting der er fard i salah, hvilken ting der er makruh i salah, hvilken ting
der bryder en salat. Hvad må han, hvad han ikke må i sin salat? Hvis han har ilm omkring det her, selvom han udfører en salat, men ikke så mange, men med viden, så vil han få en stor belønning for det. Fordi han udfører en handling med fuld forståelse og fuld viden. I modsætning til, hvis en han har rigtig mange ibadat, uden ilm, uden viden, så er hans ibadat i far. Fordi det kan godt være, at han udfører en handling, men han gør det forkert. Måske er det ikke accepteret hos Allah subhanahu wa ta'ala. Det er derfor, at have ilm og viden, det er virkelig vigtigt for hver eneste handling, man udfører. Og det gælder også aqidah. فتيفا إمام أحمد رحمه الله أن سأل يا حبذا نوم الأكياس وإفطارهم كيف يغيبون سهر الحمقى وصومهم ولمثقل ذرة مع بر ويقين أعظم عند الله من أمثال الجبال عبادة من المغترين أن سيا أت ودن كربا أت دي فالك تأكلو يعني دي فالك تها علم وظلم دي كايك ساملينس داس سوء كايك ساملينس ما دي فالك تأيك ها علم. Han siger hamqa, yani de er lidt de er folk, der ikke har ilm og viden. Deres sovn, deres faste og deres salat, de kan ikke sammenlignes med en alim, en der har viden, hans søvn. Selv hans søvn kan blive til ibadah. I modsætning til en, der ikke har ilm, men han laver rigtig meget ibadah, måske er hans ibadah ikke accepteret. Og det er derfor, han siger, at Nawm al-Akiyasi. Og hvem er Akiyas? Hvem er de kloge mennesker? Inna lillahi ibadun fudana. Tallaqu dunya wa khafu al-fitana. Det er Allahs tjener, som har ilm, som har viden, og som bliver kategoriseret med, at de er kloge mennesker. Og deres hjerte, det er levende på grund af den viden, de har. Selvom de sover, kan deres søvn være mere til gavnlig for umma, på grund af deres søvn, den hjælper den til at udføre nogle handlinger, som kommer til at være gavn til den her umma, end de folk, der ikke har ilm og viden, men de laver ibadah kun for dem selv, men måske er deres ibadah heller ikke fuldført. Så derfor skal man ikke være snydt af det. أو أبو درداء رضي الله تعالى عنه بلاسي ولمثقال ذرة مع بر ويقين أعظم من أمثال الجبال عبادة من المقترين أتبس دين مال ما لربيت عبادة من الأوفية من تأمل من علم ومن ذن هذا نستوى بالسؤال إن تن عبادة من أوفية سم جبال سم أهلي سم بيار من تن أون ذن أون علم تنها إن بالسؤال سم أبو درداء رضي الله تعالى an han siger. Og derfor så vil vi sige, at den ilm, som vi lærer af aqidah, det er en af de bedste viden, vigtigste viden, og der skal man også have ilm til det. Især den ilm, der retter ens aqidah, retter ens tro, og retter ens hjerte, retter ens retning imod Allah, og fører ham til at opnå Allah subhanahu wa ta'ala's tilfredshed, og opnå ittiba' og efterfølgelse af Rasul sallallahu alaihi wasallam. Den her ilm er meget, meget vigtig. Og Sheikh rahimahullah, han har skrevet, at der er fire ting, der er vigtige for en muslim at lære og vide. Den allerførste ting, det er hvad? Ja? Den allerførste ting? Ilm. Ikke også? Den allerførste ting, som er vigtig for os at lære, det er ilm. Og den anden, det er hvad? Amal. At praktisere den ilm. Og den tredje, det er? Ja? At da'wa til den ilm, man har. Og den fjerde, det er? Sabr. At have tålmodighed til den ilm, til den da'wa, man udfører. Og bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Med det her, så slutter vi vores dars i dag. وصلى الله تبارك وتعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا هذي ناس بهذي. تنك بو أت فيتامية من problemة أت بس بي بكونا بود نيست. سبلي بيك فاري.
Men jeg ved heller ikke, hvordan I har det med at sidde 2 timer i træk. Det er fint nok. Der er ikke så mange... Jeg ved godt, det er hverdag, og det er aften. Især for søsternes skyld også. Så stopper vi her, inshallah, ved den natur, der er, så det ikke bliver alt for sent. Næste gang, inshallah, tager vi den næste 2 sider af Bidna Latwar Ta'ala i den her bog, som I har. Til Asr Awal. Må jeg lige se den? Ja, det er forskelligt, hvordan printen er kommet. Så det er ikke sikkert min hende af de andre. Det er fra side 6. وَعَلَمْ رَحِمَكَ اللَّهُ أَنَّهُ يَجِبُ عَلَى كُلِّ مُسْلِمٍ وَمُسْتَعَلِمْ هَذِهِ ثَلَاثِ مَسَائِلٍ til الأصل الأول. Og måske lidt mere, men inshallah. Måske til الأصل الثاني. Vi har nogle spørgsmål. Der er et spørgsmål her, er Asha'ira og Maturidiyya også fra Ahlus Sunnah? Asha'ira og Maturidiyya er ikke fra Ahlus Sunnah. De er fra Ahlul Bid'a. Og der er nogen, der går og påstår, at den eneste gruppe, der er fra Ahlus Sunnah, det er Asha'ira og Maturidiyya. Ligesom I har garanteret har hørt omkring den konference, der har været her i sidste måned i Tjetjenien, hvor Azhars imam han har gået ud og sagt, at den eneste Ahlus Sunnah al-Jama'ah, det er al-Maturidiyya og al-Asha'ira. Og der er mange, der påstår det. Det er derfor, jeg vil understrege, at al-Asha'ira og al-Maturidiyya, det er ikke Ahlus Sunnah. Så siger de, okay, yes, imam, yes, Sheikh al-Islam, imam Taymi, rahimahullah, han siger, at al-Asha'ira og al-Maturidiyya, det er fra Ahlus Sunnah. Det er rigtigt. Men man skal forstå Sheikh al-Islam, imam Taymi, rahimahullah, sammenhæng, i hvilken sammenhæng han har ment, at de er fra Ahlus Sunnah. Hvis man nævner Ash-Shi'a og Rawafidah, i modsætning til dem, så er de fra Ahlus Sunnah. Ikke også? Men om de er fra Ahlus Sunnah og Jama'ah, nej, de er ikke fra Ahlus Sunnah og Jama'ah. I den fortolkning, som Rasul sallallahu alaihi wa sallam har sagt, ma'ana alaihi wa ashabi, det er vej, som jeg følger, og min ashab, de følger. Asha'ira og Maturidiyya, som jeg sagde, de har mange bid'ah i deres aqida og deres måde at forstå din på. فعل التطوع غير لا جاب صدق احساس واحنا نحب الخير الخير ونقدم علينا نحب الخير ونقدم للناس يبقى التطوع غير لا جاب صدق احساس